Jamen, jeg hedder Frederik, og jeg dyrker atletik. Jeg er 22 år, jeg dyrker atletik på elite-niveau, og vi har uge 42 nu. Vi er på efterårstræningslejr. Øhm, det er sådan, så at jeg valgte at tage med Euro Opportunities til Polen på træningslejr, fordi lige nu for os gælder det om at få opbygget sådan en grundbase for at kunne træne hårdt. Og der er ligesom blevet tilbudt nogle rammer, der ligesom kan man sige, gør det optimalt for os at få bygget den her grundbase. Jeg kommer fra en atletikklub i Ballerup, og vi har ikke som sådan nogen direkte tilknytning til Euro Opportunities, men selve rammen, der ligesom er skabt for det vi skal bruge, den er der bare. Så det har været nemt for os bare at tilmelde os den her tur, og kunne komme herned til bjergene i 8-9 dage, gå nogle lange gode ture, hårde ture i bjergene, sammen med os selv som gruppe. Vi er en 10 stykker, og så også sammen med, jeg tror vi er samlet set 3 grupper, der er blevet sat sammen til en gruppe, hvor vi er en 25-30 atleter. Vi bor på, jeg vil nærmest kalde på et luksushotel, der ligesom tilbyder os, at vi kan fokusere på at træne, fordi der er svømmehal, der er spa, vi har mulighed for at få en rigtig, rigtig god restitution hernede, som ligesom er nødvendigt for, at vi kan klare 20 km i bjergene igen i morgen. Det er virkelig, virkelig fedt at komme hertil, fordi at man kan mærke sådan, grundideen med det er, at man skal få noget ud af det. Men der bliver ligesom taget hånd også om, ikke kun bare gruppen, men også om den enkelte atlet. Man bliver spurgt hver dag af Jacek som leder og organisør af det hele, sådan, hvordan man har det på dagen, så man ikke render rundt og laver alle mulige ting, som man egentlig ikke bør gøre. Så selvom man ligesom nogle gange kan have tendens til at lige tage hovedet under armen og gøre som de andre gør, så bliver der ligesom taget hånd for den enkelte. Man kan godt mærke, at det sådan bunder ud i mange års erfaring inden for at skulle være aktiv, sund og rask. Og man kan mærke, at sådan hele Euro Opportunities har det der professionelle drive og lysten, ikke mindst. Hvilket egentlig i bund og grund smitter af på os som atleter, både på mine træningskammerater og mig selv, men jeg kan også mærke, at det smitter af på min egen træner, som også er med. Så på den måde er det ligesom erfaringer, der bliver givet videre til os som helhed, som vi selvfølgelig også tager med hjem til Danmark igen, til vores klub. Så bliver vores klub også udviklet på den måde, kan man sige. Så det er ikke kun os. Der er lagt programmer. Det fik vi tilsendt en måned før, tror jeg. Så vi ligesom vidste, hvad det var, vi gik ind til. Og så har man også selv haft tid til ligesom at kunne planlægge sig lidt selv ud af, om man føler, at man skal være med på alle træningspas, eller man lige skal indgå en dialog med Jacek, der ligesom har det store overblik om hvorvidt man skal være med på hver træningspas eller ej. Det er rimelig varierende, hvad vi laver egentlig. Det er alt fra at gå i bjergene til at løbe på nogle skovstier, som også går lidt op og ned. Og det kan for eksempel være den første halvdel af dagen, vi gør det. Så kommer vi tilbage på hotellet, så er der god mad på hotellet. Det hele er sørget for. Forret, hovedret og det hele. Dessert, hvis man er skar. Plads til at kunne slappe af på værelserne. Det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig gode værelser. Hvor man lige kan tage en dur og tage et kaffe, hvis man har brug for det. Anden træning kunne for eksempel være i svømmehallen. Står på svømme nogle baner frem og tilbage. For at få noget grundkondi ind også, som ikke er så belastende på samme måde som at gå i bjergene. Det er kombineret med også at lave nogle øvelser ved siden af, som egentlig bare er hårde, men ikke nogen, hvor man tænker, at nu falder mine ben af. Så det er rigtig, rigtig fedt at kunne mærke den veksling fra de forskellige træningstyper. Og man kan mærke, at man sådan har overskud til at
tage det andet træningspas også, hvad man siger. Så man kan godt mærke, ligesom at Your Opportunities bunder ud i Yardsex, man sige, tidligere liv som eliteatlet og en mand, der ligesom har et drive og en vision om et eller andet skal ske, og så skal det også ske professionelt. Han har jo om nogen erfaring på det område, og som atlet at være med på sådan en tur her, det kan så godt være hårdt, fordi det er mange timer og koncentration med træning og ja, prøve at hive sig selv op igen, ikke? Og når man ligesom har en hovedperson, en frontmand, der ligesom lige forklarer egentlig, hvorfor det er, vi gør det her, ligesom giver et lidt større indblik og motiverer en til ligesom at komme igennem, så har man lige pludselig gået 5 km ekstra, uden man lige indså det. Og det tror jeg et eller andet sted, det er det, man har brug for, når det bliver rigtig hårdt. Så, men vi er flere, der er med på alle niveauer. Jeg dyrker selv, som jeg sagde tidligere, på elite-niveau, men vi har også nogen, der er med på hyggeniveau. Så balancen er faktisk rigtig, rigtig god mellem de to ting. Så der er sgu lidt for alle. Det er meget fedt, og man føler sig ikke sådan... Man føler sig ikke fremmed på en tur, man føler sig mere som hovedpersonen selv, selvom man ikke er det. Og det er jo fantastisk at være med på sådan en slags tur. Og jeg er overbevist om, at alle har det på samme måde, fordi jeg snakker lige pludselig med 3 nye gutter, der kommer fra Aalborg. Jeg kommer selv ind fra København af, og det er jo bare fantastisk, så har man også et lille netværk deroppe nu lige pludselig. Så Your Opportunities, det er lige pludselig muligheder, der går langt ud over bare blive lidt bedre og komme i bedre form. Ja, jeg tror ikke, jeg kan sige det meget mere præcist eller bredt, jeg ved det ikke. Så ja, tak af.